Prøv at høre. De der knallerter, ikke? Pokémoncherne, de er syge stillet. Sig det. Ja, tak. Prøv at høre. Når de er små børn, ikke? 11 år, de kører på dem alle vejen. Du kan jo ikke komme rundt. De er alle vejen. Det er rumknallerter. Det var pup, der startede lidt bank. Ja, det var det. Og når du kommer, ikke? Ud med de der små børn, ikke? Når du kører frem på din scooter, ikke? Pludselig så går der hul i lortet. Og de har jo bare sådan en lille ledningsnet, ikke? Ja. De kan ordne det hele. Det er jo klart, det kan vi ikke kramle op med, vel? Jeg har engang set en pup kravle op i et træ. Nemlig, og det kan vi ikke kramle op med, vel? Nej, det kan vi jo ikke.